Jugamos. Jugamos. Tres. Es una. Sí, más allá. Es una de mil. Una para. Tengo fías. Sure, fías. Yes. Six out of fips. Four out of fips. Same out of fips. Oh, no. Oh, 6-2. Fial Phipps. Two. Faster.
Good. Hola, ¿qué tal? Es una. Gracias. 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 Tres. Es una. Vier tres. Un alfa. Ora tres. Yes. Una fa. Tres. Una fa. Six and a pass. Take my phone. Uno, dos, tres, cuatro. Tres, cuatro. Uno,
Nej, men det er jo flot på. 11. Hun er 17. Ah, lukket træet helt. Femoghalvfems. Treogtredive. Femogfirs. Fireogtres. Treogtres. Lukke tredje bil. En og fyrre. Syv og halvfems. Et hundrede. Et hundrede og fyrre. Thank you.
100. 64. 100. 51. 72. 39. Lukke første pin. 180. Es una. 100. 100. 96. 81. 80. 81. 135. 100. 85. 43. 58. 100.
Så kan man lige så godt gå på guldet. Ja. 29. 84. Sådan. Jeg lukker tredje pikken. Så ruller. Tak. Hun er far. Et hundrede. 98. 98. Er det okay, tredje bil? Nej, det skal jo. Hvor meget er 60? 100. Tres. Seks og fyrs. Kom. 81. 41. Niohalvtreds. 56. 60.
Tredje tak. Yes, sir. Jeg fik noget eller andet pis, ja. Ulle, jeg fik lige ved. Ulle? Hvad sker der? Ja, men jeg fik jo trykket på kikkeren her. Hvad fanden gør man så? Korrekt eller hvad? 28. Yes. 93. Ja, sgu, der, det er jo den der, som er forkert. Gør vi sådan her i stedet for. Rigtig mand. Helvede mand. Sorry. Nej, det er okay. Men hvad fanden gør man her? Hvordan får jeg ændret det lort? Scoren. Hvis jeg lige trykker F5 her. Sorry. Sådan, ikke? Jeg har kastet to, Morten. De sidder altså i 23. Det er meget godt. 140. Hvorfor den der? I'm sorry, man. Nej, nej, sådan er det. Det er jo ikke. Det var 80. Et hundrede. Ja. Hundrede og firs. Nej, det er ude. Ja, for. Hej,
100. Så 95. Nej, 105. Lukket anden pil. Øligt. Altså, skal jeg have en chance, må jeg jo tage mine chancer. Et hundre. Fantastisk, en stor træer, når der fede laver der, mand. 43. Femogfirs. Altså en meget god start og slut på det center. Yes. Et hundrede. 45.
Chris. Es una. Es una. ¿Cómo es su baldeas? Es super. Es una. Una faga. Fet Mafias. Es una. Es una. Tres. Er du overtræde bilen? Uno fa. Seis. Es una. Mafias. Una fa. Tres.
Luego está el speed. Tres. Tres. Era un alfa. Uno de sus alfias. Ahora el 3. El FIPS. FIFA. Six of our. Hola. Lleva. Era una. Uno de faga. Es una de faga. Fema faga. Nå, med den arm, mand. 60, der er helt derinde. 85. Me too. Fem og fyrre. Seks. Et hundrede. Thank you.
86, hva'? Har lukket anden pige? Ja, det er godt. Så slipper jeg at korrigere. Nå, 86. Et hundrede.
41. Et on a... 100. Tengo 10. Es una de 10. Uno de 5. Come on, fellas. Eight, one. Yes, yes. Der er lukket. Tredje ben. Så det med det. Bare på kampen. Ja, det sidste halvdel blev lidt bedre. Ja, ja. Så lykke med det, drenge. Ja, tak.